gav mig. Men nu skal vi lige undersøge det. Ja. Har du fundet noget? Ja, mor. Ja. Så kan han have lavet sådan her. En lille ile. Når jeg lukker, så lukker jeg kun og måske ovenlyser dine. Så kan de ikke rigtigt. Så kommer de ikke rigtigt. Ned med den. Men de kommer ind i gavnen. Ja, kan du ikke se det? Hvad for nogen? Så vi har måttet Kjeld har lavet sådan nogle rammer med net. Og sætte på vinduerne, for så kan vi simpelthen ikke åbne vinduerne. Nej. Om natten, og vi kan simpelthen ikke sove med... Altså, vi skal have koldt. Vi kan simpelthen ikke sove. Vi skal også have koldt. Jeg har knalden. Det bliver lidt... Ja, jeg står lige og laver noget andet. Kan du ikke have det derud? Nu. Værsgo. Så tag den anden. Den er rigtig. Jeg er noget i, Palle. Nå? Er noget i? Nej, det var ikke meget. Hjælp mig at sige det. Godt, op med hånden. Der er hitte, der er hul, der er havre, Grejl Anders bukser og flagre. Og vi kan se engang, der er sket et mirakel. Det hvide tørklæde, det er sort, og det sorte tørklæde, det lykkedes, det er elektronik. Snyderi. Det må man da ikke. Jeg tror, det er bedre, I tryller. I er sikkert også meget bedre til mig, ikke det? Det kunne jeg godt tænke mig at se. Prøv du lige at komme sort tørklæde ned, og nu kommer det hvide tørklæde ned. Ja, det er så meget bedre end mig. Jeg tror lige, jeg tager 2 tørklæder mere med. Prøv at se. Så skal vi så lige bruge et rødt tørklæde her i en rød farve, og et andet rødt tørklæde i en helt anden rød farve. Lige kører hånden henover, så skal I bare sige hokus pokus filiokus. Så skal I bare se. Så er det ene røde tørklæde, det er på den anden røde farve, og den anden røde tørklæde, det er den ene røde farve, og det hvide tørklæde. Og de kom til at lave en fejl. Ved I hvad? De kom til at trylle det hvide og sorte tørklæde væk. Se, det var jo ikke lige så heldigt, for nu skulle jeg lige... Har du lavet en hvid hud på mit tørklæde? Og du har lavet en sort hud på det andet tørklæde?